Så er det. Kan jeg fisse af? Ja, det er lige foran dig der. Der er ikke okay, man dropper hug til hånden. Det er ikke tage selv bord. Bare give dem et stykke af middagen, hvis du gider. De snakker jo syriansk. Den venter på det. Gider de vist ikke vente mere, Inge? Giv dem lige et lille stykke af mit brød, Inge. Gør. Giv dem lige et lille stykke af mit brød. Det kan se, der er. Nå, det kan jeg jo ikke, når jeg filmer. Gider de sgu ikke vente mere. Jamen, så kom her, da. Ja, det havde haft det lige. Tog du det? Den tog du på hånden på mig. Ja, for helvede, den bider sgu også hårdt. Min mad, Inga. Den tog sgu hele maden på madkassen. Nu løber den anden efter den. Har I nogen kostringer? Den var fandme fræk. At stjæle fra min madkasse, Inga, det kan man da ikke. Ja, det er ikke uden, altså. Nej, helt nye. Du kan få et stykke æble, Katty. Jeg tror ikke, de mangler noget her. Det er godt. 3 minutter. Ja, det er smart.